hvor jeg er hen. Han skulle jo lidt grimme. Jeg synes, det er rigtig flot. Det ligner bare. Ej, se her. Ej, han ligner ikke virkelig. Han ligner sådan en dukke eller sådan noget der. Se, de så han er. Min bedste veninde er Loline. Vi har været venner i 5 år. Første gang vi mødte hinanden, det var i Kongelund. Jeg kunne ikke så godt til dansk. Efter et stykke tid, så lærte vi hinanden at kende. Og så blev vi meget gode venner. Og vi fik at vide, at der var sådan noget fodbold. Og jeg og hende, vi er meget interesserede i fodbold. Så gik vi bare sådan og prøvede. Hvis vi syntes, det var sjovt, så blev vi der. Så det var det, vi havde aftalt. Første dag, der vi spillede, det var lidt mærkeligt, fordi vi var sådan rigtig mange. Og kvinder, det var sådan rigtig godt at se andre voksne sådan spille med unge mennesker. Jeg oplevede rigtig mange ting sidste år til Roskilde Festival. Det var også rigtig hårdt, for det er nogen, der var rigtig, rigtig gode. Shaking, making something new, already made by someone else, trying to make a living, stop this spinning way of life. Jeg tror, de hjælper den med sådan komme væk fra nogle af tingene. Det er bare sådan, man er sådan helt for at være sammen med andre, end at være sådan inde derhjemme.